kommer fra Viborg. En klub, der hedder Los Pocos, som har eksisteret i et år. Jeg tror, det er min 8. gang til Thy-træf. Jeg har kørt på en gammel dame fra 54, så den er helt ny for mig. Den skal kickstartes. Der er ingen elstart på, så man skal bruge alt sin vægt, når man skal have den i gang. Jamen, det er, at den er bygget i bobberstil med stor forhjul og stor baghjul, så de er lige store. Og så er den er malet speciel. Den er cremefarvet og sort, og ja, jeg synes bare, det er pisse fedt. Vi er en lille klub fra Ringkøbing, som hedder Fjord MC, og vi har været her, mig og min mand, vi har været her siden 2004, det var første gang, og så har vi faktisk været her hver år indtil nu. Og de sidste 5-6 år, der har vi så arrangeret, hvor vi har lavet frokost, for ligesom at have en god sammenhold. Men i år der er vi så ikke så mange. Normalt så har vi nogle gange op på 25 til sådan en frokost. Og vi er det hele med hjemmefra på motorcykel. Jeg heter Knut og er fra Kristiansand og kommer hit på Thy-træf for andre gang. I dag kjører jeg på en Yamaha Royal Star, omdøpt til Piraten på grunn av at den er lakkert i Pirates of Caribbean sitt miljø. Det beste på motorsykkelen det er den salen. Når jeg kjører til Nord-Norge så kjører jeg som regel 100 og 1200 1287 km før jeg tar første overnatting. Så er det veldig viktig en god sal og noe godt for ryggen. Det er det beste detaljen. Og så at han går godt, stødig å kjøre. Så det er fantastisk.